So wieder. Jeg håber ikke lyden er lige så fucked i dag, som den var den anden dag, men jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det, hvis det er lige nu. Jeg har prøvet at ændre på nogle settings. Nu må vi se. Lige nu er lyden perfekt. Okay. Super. Jeg er sikkert ikke selv i synk med det, der sker på skærmen, men det gider jeg ikke ændre lige nu. Det vigtigste er, at lyden ikke er out of sync. Hov. Jeg havde sgu klaret mere end det, jeg havde, ikke? Hvor fanden er alt mit progress fra den anden dag? Der er det ikke andet. Fuldstændig rivravende galt der. Jeg ved ikke, hvad jeg gør sådan her. Switch. Ah, det er derfor. Sådan der. Meget bedre. Et brev. For Peach. Okay. Interessant. Ja tak, jeg vil gerne have 5 one-ups. Det der 5 ups. What up? Nej, okay. Det var lige irriterende at høre, Scrap, at billedet er bagud i forhold til lyden. Jeg ved virkelig ikke, hvad det er, der gør det. Det er kun, når jeg spiller Wii. Spiller på Wii U, at det sker. Sådan der. Nice. Okay, fedt Scrapper. Fedt at høre. Det er jeg glad for. Hey you, yeah you, gonna teach you stabbits. You feed me a bunch of stabbits. I'll burst with stacky happiness and then transform. Det er 50, det har jeg endnu.
lige hernede en gang. Jeg er simpelthen så genialt det her level design, jeg elsker det. Sidde på 50 starvis. Hvis jeg kan ramme. Kom nu. Nu mangler jeg selvfølgelig nogle søger. Åh, oh, irriterende. Så må vi ned og nakke ham derovre. Den her vej. Der er selvfølgelig også noget her i, sikkert. Ja, ja. Sådan der. Men hvad sker der, hvis jeg tager denne stjerne? Okay. Jeg spiller Ninja lige nu i Final Fantasy. Jeg er jo 31. Jeg har ikke lige spillet siden i tirsdags, men og jeg skulle egentlig ikke have været herovre. Men... for samurai, ifølge forhold til det, jeg har set. Der skal man bare være level 50, ligesom med Dark Knight. Det er det, jeg har fået ud. Så hvis jeg har taget fejl, så er jeg virkelig, virkelig ked af det. Jeg har ikke tid til at level. Jeg har nærmest ikke engang tid til at level ind til den 16, så ja. Nå for fanden. Ja, det er så lidt irriterende, men må ikke det går. Så længe jeg ikke skal level en monk, så jeg er sikker på, at jeg kan skaffe noget gear. Oh, okay. It's spider time. Åh, ja, selvfølgelig. Jeg skal nok finde ud af det, skaber, når spillet kommer. Det håber jeg i hvert fald. Oh fuck. Okay.
Det er så en mærkelig boss, det her. Bum, var det det? Ja, det var det. Nej, okay, det var det ikke. Ups. Don't speak too soon. En stjerne, selvfølgelig. Så jeg kan ramme den. Der. Yes. Du. Hæng lige på. Jeg skal lige finde nogle ekstra batterier. Øjeblik. Så nu er jeg batterier. Ej, vi venter lige med den der hungry luma der. Battle of Galaxy. Okay, der er to streger, så batteriet burde nogenlunde holde. Men for en sikkerheds skyld har jeg lige fået nogle batterier. Breaking into the Battle Rock. The Death Star, mener I vel. Ikke lige The Death Star, men det er... Ja, lige så ominous. Bob-arms. Oh, fuck. Battery.
her spil er heldigvis så godt, at det stopper en. Jeg tænker, at det så kan det, men det stopper en, når man... Wow, det er ikke, hvad jeg prøver at sige. Det stopper en, når man låser op falderi. Det er det, jeg prøver at sige. Okay, det kunne ikke. Hvor mange til at bruge? Bare fortæl, hvor mange skal bruge. 30, okay. Oh crap. Hvad fanden er det, jeg gør her? Få den der ind på en anden måde. Oh, selvfølgelig. Godt. Please, clean up. Okay, sådan der. Nice. Wow. That's it. I'm stuffed. Transform. A new planet was born. Okay. Here we go, new planet. Hvad skal jeg gøre her, man? Der er plenty of bombs, så vi kan use them to blow all this trash. Yeah! Kun en tredjedel. Jeg synes, Scrapper han falder bagud. Taktisk, skal jeg sige. Ah, okay. Nemi, a.k.a. Kong Midas. Den har jeg sgu aldrig hørt før. Men den er sgu meget god. Thank you.
Wow, okay. Hvad så? I can do it. Ah, crap. Prøv lige en gang til, hvis det fejler så. Talk to the man, Jesus. Okay, jeg prøver lige en gang til, jeg kommer tættere og tættere på. So well as an industrial strength cleaner. Thanks, I owe you big. Oh, I know. Take this. I just found it lying around. Maybe it will help. Booyah! Secret star. Et sekund tilbage. Yep. Jeg tager den secret star, jeg var ved at finde i den anden her. What? Scrapper han med? Du nærer lige 5 hits. Nice. Der er med Doritos. Nope, så ikke.
sådan set nok nu, men... Der var den. That's it. I'm stuffed. Here we go. Transform. It's a Yoshi island. Yoshi planet. Oh, crap. Nej, mand. Irriterende. Skal jeg nu samle de 50 igen, eller hvad? Ah, dog ikke. Så jeg skal bare snakke de her Goombas, som sætter dem i nakken. Gør jeg næsten ud fra. Okay, det er nemmere at hoppe på dem. Yes, sådan. Åh, der var meget en. Og go to hell. Yeah. Så er Yoshi glad. Nice. Okay, det er meget fedt, fordi så ja, så skal vi faktisk bare videre til Battle Rock. Vi skal lige se, hvad der er her. Hurry Scurry Galaxy. Mener ikke, den er så slem. Ja, så er der tier, man. Fedt, og jeg ved ikke, hvad det hedder. Cheer me on, guys. Shrinking Satellite. Yes.
Hvad med det? Nice. Ja, Cheerios. Det var faktisk ikke en dårlig... ikke en dårlig ting at kalde det. Cheerios, chap. Det vælter ind med stjerner, guys. Altså, kan I se 20 stjerner allerede? Nå, så er der kun en tilbage. Ej, det passer ikke. Der er faktisk pænt meget tilbage. Det er fordi, det er sådan en Galaxy Complete, men det er sådan lidt... I hver bane af en Galaxy. Det giver ikke helt mening, men... Uden i hvert solsystem. Men... Jeg skal ikke stille spørgsmål til mig. Det vil være en dårlig... Dårlig stil. Det lyder en lille smule ulækkert, Patrick. Shit. Den overlægger det der. Den her måde i stedet for. Og rent faktisk giver mening. Yes. Scary. Make a shortcut for you. Yes. Oh, okay. Yeah. Først og fremmest skal vi se, hvad er der her rundt om. Der er en kasse. Med hjul. Nå, så er det, så er minefelt. Okay. Jeg fik det liv. Så kan jeg få tilbage. Nå, jeg er lidt lav i forhold til spillet. Det kan vi godt fikse. En lille smule i hvert fald herfra, ellers så kan jeg på et andet sted end at fikse. Men igen, der er ikke så lang tid tilbage til at stoppe os. Det er måske lige meget. Uff. Whee!
Aha. Real bubbles. Nu gør sådan. Ja, tak. Så kan vi komme ned i dødstjernen. Jeg skal sikkert fragte den her med mig. Ah, okay. Wow. Tak. Time for a cannon. Oh. Okay. Så er der tre, mand. Der var en god scrapper. En god Breath of the Wild. Breath of the Wild. Reference. Det er så sindssygt irriterende. Fej, hold nu op. Jeg ved godt, hvilke batterier jeg laver. Jeg kan ikke bare sådan lige gå ud og købe batterier. Ja, det kunne man måske godt, men... Det var en legit grund til ikke at købe batterier, og ikke at skifte batterierne. I don't know. Topmanian og Topman Tribe. Topmanian. Ja, okay, jeg kan ikke altså lige to gange. Ja, batterikassen. Det er Doritos. Cheerios. Nej, kom nu. Okay. Tak. Okay, det bevæger sig. Yes. I get it! Ah, shit, man. Det var tæt på. Ja, undskyld, Skarver, du har ret. Skarvesår, jeg ved ikke, hvorfor du siger Breath of the Wild. Jeg er skadet. Okay, på den måde. Yeah.
så ned i røret. Der er et fly udenfor, kan jeg høre. Jeg ved ikke, hvor jeg er, men sådan der. Yes. Jamen Patrick, du kan da bare streame Mario Galaxy 2, når jeg er færdig. Det her, og du er færdig med Pokémon. Jeg vidste ikke, jeg havde sat en bombe. Det havde jeg så åbenbart. Wow, control, please. Ja, så kan man selvfølgelig bare se, at speedruns kan have en negativ effekt. Easy.
Og lige at Scrapper, han siger, at du aldrig bliver færdig med Pokémon. Med det tempo, så kan jeg godt følge ham. Men du har legit grunde til, hvorfor du ikke... Ja. Ja, speedrunning er en anden måde at nyde et spil på. Hvis man har spillet det tonsvis af gange. Og der er så nogen, der synes, det er utroligt sjovt. Det der med at få rekorden i et eller andet. Okay, der er en Daredevil Comet. Den tager vi sgu i stedet for. Den er lidt sjovere, så må vi gemme bosskampen. Så Maniacs Daredevil Comet. Så hvad skal jeg? Jeg skal nu op til Top Maniac. Så hurtigt jeg kan. Eller er det kun med et liv? Det er den her del. Okay. Det er bosskamp. Yes. Jeg fik sgu en robot-bit. Try again. Tak. Så. Og lige igen. Bum, der var den. Okay, jeg tager lige bossen også. Kompenserer, for jeg havde en lidt længere pause. Og lige ændret nogle settings eller noget. Så vi tager lige bossen også. Så har vi i hvert fald, så har vi klaret. Så bliver vi færdige med en hel galave. En hel ting til. Det er jo, jeg skal kalde det. Et rum til, I guess. Bowser's Star Reactor. The Fury Strong. Det er noget af et slot, han har deroppe i rummet. But why would he have a castle? Hvad var det? Så er der klassisk musik. Der er musik, der også var med i 64'eren. Så hun spytter ikke noget. Det er bare noget, jeg tror. Det er en lidt irriterende vinkel, jeg ser det fra. Oh well. Woo!
Oj. Nej. What? Ah, dybt. Det der med at bedømme dybden i det her, den her bane, det er virkelig svært at have. Det meste starter her. Der var jeg bange. Hey, it's Bowser. Åh, oh, hvad fanden har du gang i, mand? Fuck. Det er ret sygt, han har en sol, han bare lige kan stå ved siden af. Fordi det er jo meget sejt. Just in time for me to stomp you into space bits. Yes. Oi. Rotere igen. Yeah. Oh, he mad now. He mad, bro. Oh, crap. Altså en nice boss kamp, jeg skider på. Would you think you can stop me? Yeah, would you think you can stop me? Hey, en grand star igen. Nice. Så det regner med bits, så jeg er simpelthen så dejligt.
Ej, jeg får 3 i din Grand Star. Lækkert, lækkert, lækkert. Bowser har masser af salt. Det er helt korrekt. Ja. Yeah. Og jeg har mange nye galaxies. You rescued another Grand Star and put us return to another dome. The domes, det hedder. In the back of the observatory. Så er der gemt, og så er vi klar til at stoppe for i dag og vende tilbage i næste uge. Så tak fordi I gad at se med både ved ARMS og også til den her pli og så med i Super Mario Galaxy, som er et fantastisk spil. Nå. På søndag, der har Champion of What fået presset endnu en The Minish Cap stream ind klokken 2. Så se med der. Og i næste uge er der E3, så der har vi nogle rigtig fede planer, som vi gerne vil udføre ud i livet. Og det bliver blandt andet det, at vi kommer til at lave en form for reaction stream til det, der sker fra Nintendo side. Men mere om det kommer der her i løbet af weekenden op på Endclub, så I kan læse om, hvad vores planer er i forhold til E3. Så jeg ved ikke lige, hvordan det kommer til at stå til med streaming endnu i forhold til, at tirsdag Nintendo pressekonference, og så er det noget med noget torsdag eller fredag. Der kommer der også til at være et eller andet streaming, og det kan godt være, at det bliver Super Mario Galaxy eller noget andet, men nu må vi se. Anyway, nok rambling for mig. Vi ses, og husk at se med på søndag. Hej.